De briller! De briller! De briller! De ligger derude! Kan du se det? De ligger lige der! Mark Vedsted, han prøver lige at finde min... Han prøver lige at finde min... Han prøver lige... Fuck, så bliver der fucking ren. Han prøver lige at finde mine solbriller. Hvordan går det? Ikke så godt, jeg kan ikke finde dem. Jo, de er lige foran dig næsten. Nej, nu er det for langt inden. Men Mark han har været dernede i faktisk et stykke tid nu, og han siger, at han ikke fryser, men han ryster ufattelig meget. Har du noget at sige? Vi har været i vand nu. Det var koldt. Og Mark han står der. Han er meget stolt over, at han er kommet ud på den der tømmerflåde. Ja. Men det er så også pænt langt derude. Tak for den her gang. Vi ses.